velkommen til den her video. I dag så har jeg bare slappet lidt af, skippet nogle moduler. Og blevet lidt hjemme. Det er mandag den 12. maj. Og ja, make-up'en. Jeg skal i hvert fald lige reapply noget solcreme, fordi det er virkelig godt vejr udenfor lige nu. Jeg er low-key også blevet lidt solbrændt, tror jeg. Hvis man kan se det her. Jeg føler, at jeg er helt vildt rød. Ja, ellers tror jeg bare lige, at jeg sidder og gør mig lidt klar. Tænk på, om jeg ikke bare skulle min fyldehals. Og den er lige nu meget lille. Meget lille. Måske skal vi have normale rækker mere. Og så skal jeg bare have hæklet sådan skyggen. Så det tror jeg faktisk bare, jeg går i gang med. Okay, jeg nåede ikke lige så langt, men den er lidt lille. Jeg skal stadigvæk bare have lavet en masse skygge. Ja, klokken er 20 minutter over 6, og jeg skal tage dig med. Vi skal lave rice ball med teriyaki kylling og peanuts. Personligt så er jeg ikke så stor fan af peanuts i mad, men jeg kan godt spise det. Men okay, prøv lige at glo. Men kan man godt se, at jeg er blevet sådan lidt solskoldet? Oh my god. Ej, det gør også rimelig nice. Ja. Men jeg bliver lidt brun. Nå, lad os gå i gang. Okay, der står en pose røget chili. Ja, det skal faktisk se røget chili ud, seriøst. Det her er røget chili. Kameraet løb tør for batteri midt i maden. Men jeg så nogle rigtig fine billeder. Så vi der. Klokken er lige præcis 9. Hvilket vil betyde, at jeg skal direkte i seng. Jeg prøvede at kigge på lektier til i morgen. Fordi vi har sådan en prøve-eksamensting. Jeg skal lige læse
lidt til biologi, så det gør jeg lige hurtigt. Og så gør vi os selv sengeklar. Altså, jeg ved i hvert fald, at jeg skal øve mig meget mere i at prioritere min søvn. Fordi at det påvirker så meget. For mig i hvert fald. Nu læser jeg, og så laver vi direkte night routine. Yes. Okay, jeg er done med at læse. Og før jeg går i seng, jeg skal få noget tøj til i morgen. Fordi vi har sådan noget Spirit Week. Og i morgen skal vi have sådan noget nattøj på. Okay, jeg tager den her på. Jeg har mit spejl. Lego Christie, ja. Great. Bring out the back. Jeg starter bare med at lige ramme ansigtet. Jeg bruger... Jeg ved faktisk ikke, om jeg må vise det. Men jeg bruger ikke... Altså de her. Jeg bruger bare flasken. Jeg vasker mit ansigt nu. Det larmer nok lige lidt på grund af blæseren. Jeg har sådan fedtet t-skjorte. Så jeg er sådan totalt fedtet ved næsen. Altså sådan herop. Mens mine kinder sådan er meget tørre. Selvom man ikke skulle tro det med et øjecleanser. Så lidt dup på de fedtede steder. Og så lader jeg lige sidde, bare lige 2 sekunder. Jeg vasker op. Og nu går jeg lige på med en anden. Sådan en til det tørre hud. Nu går jeg egentlig langsomt til at gøre mig sengeklar lige nu. Jeg tror også, det er fordi, jeg lige skal filme. Husk at like og subscribe. Okay, nu siger vi godnat. Jeg er sådan lidt done med det hele. Det var en lidt chilleren dag. Jeg har fået en masse fravær, men det skal nok gå. Ej, min børste, den er nasty. Vi ses i morgen tidlig. Ja. Godmorgen. Klokken er 6:15. Og on the back. Party in the back. Jeg har også hentet det der is. Okay. Se mine knæer. Okay, jeg tager det ind i fryseren nu. Jeg har også bedste til dig. Det er koldt. Giv mig 2 sekunder, jeg skal lige finde håndklædet. Det er koldt. Det er koldt. Det er meget sjovt. Jeg har ekstra istegninger, fordi så kan vi lave iskaffe her til morgen. Det er virkelig min yndlingsting.